Undskyld. Har I ikke lyst til at hjælpe mig? Jeg skal lave et show her på Bremen, og jeg tænkte, om jeg ikke kunne vise jer noget. Jo. Det kommer til at fungere meget simpelt. Jeg skal bare have dig til at tænke på en eller anden 4-cifret PIN-kode. Og det kan være en kode, som du allerede benytter, eller det kan være 4 tilfældige tal. Så hvis du bare hvis du tager det her, og så kan du bare lige skrive det ned, sådan at de kan være med derhjemme. Bare skriv det ned der. Jeg vender mig rundt. Så du tænker nu på en eller anden 4-cifret kode, okay? Se, det de fleste folk vælger, når de tænker på noget, det er, at de begynder at sige, særligt når det er tal, så begynder de at sige tallene til sig selv igen og igen og igen, fordi de er lidt bekymrede for at glemme det. Og det kan jeg se, det er du også i gang med. Det gør det lidt svært for mig. Jeg har brug for, at vi arbejder lidt mere visuelt med det, så jeg forestiller mig, at vi har din kode med dine 4 tal, så vi har tal nummer 1, tal nummer 2, tal nummer 3 og tal nummer 4. Giver det mening for dig? Ja. Okay. Så jeg skal bare have dig til bare at se på et af de tal, bare tænk på et af de tal i dine tanker. Okay? Ja. Så bare se på mig her. Se, nogle folk de begynder at tænke på det aller sidste tal i deres kode, ligesom for at forsøge at trick mig. Men jeg tror, du tænker faktisk på det allerførste tal i din kode lige nu. Er det korrekt? Ja. Det er korrekt. Og det tal, jeg kommer til at sige forskellige ting. Du skal ikke sige noget, medmindre jeg spørger, om det er korrekt. Men det kan være 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er vi gået for højt der. Men vi har 6, 5, 7. Det er 7, du tænker på lige nu. Er det korrekt? Ja. Vi har 7 der. Så lad os tage tal nummer 2. Okay? Tal nummer 2 i din kode. Så tal nummer 2, det kan være et tal, som der er højere end 5, og det kan være et tal, som der er lavere end 5. Men du smiler lidt, når jeg siger lavere end 5, så jeg går ud fra, at det er lavere end 5. Er det korrekt? Ja. Det er korrekt. Så det kan være et 0, 1, 2, 3. Men der er vi faktisk... Det er et af de tal der. Det tal, du tænker på lige nu, er det tallet 0? Ja. Så vi har 70, og så har vi 2 tal. Okay, de sidste 2 tal, dem tager vi ligesom sammen. Okay? Ja. Forstået på den måde, ja, som jeg sagde til dig, hvis det er 2, 3, så er det 23, og er det 1, 2, så vil det være 12. Okay? Så de sidste 2 tal, det kan være et tal mellem 0 og 20, mellem 20 og 40, mellem 40 og 60, mellem 60 og 80, mellem 80 og... Det er et tal, som der er mellem 60 og 80, er det korrekt? Ja, det er rigtigt. Og den PIN-kode, som du tænker på lige nu, vi har 7, 0, 7, bare sig det i dine tanker, det sidste tal. Det er et lavt tal, det sidste, og det er 1 eller 2. Nej, det er for højt, det der. Det er lige nu, det er 70, 70. Din kode, er det korrekt? Det er helt rigtigt. Må jeg lige prøve at se det? 70, 70 det er der. Tak for det. Selv tak. Okay, hvor sejt.